flot, og han er fin. Han drikker masseret af vin. Han har fine tænder, når han er på toilettet. Vasker han altid hænder om nogle få måneder, må han køre bil. Hvem er han? Emil. Han er flot, og han er fin. Han drikker masseret af vin. Han har fine tænder, når han er på toilettet. Vasker han altid hænder om nogle få måneder, må han køre bil. Hvem er han? Emil. Det er min telesang. Velkommen til Ask Me med mig. Yep. Første spørgsmål. Det er fra Formspring. Laver du mange damer? Altså, jeg laver den ikke. Altså, nogle gange... Min mor havde fødselsdag i går, så der lavede jeg en gave til hende. Men jeg laver ikke mennesker, nej. Nej, der må jeg nok... Bob. Jeg har vel alle sammen snittet en træfigur i ny og næ, men det tæller jo nok ikke helt, gør det vel? Tror jeg ikke. Okay. Anonymt også. Hvordan får du et billede i baggrunden? Hvorfor fanden skulle jeg bruge min tid på at svare på det? Du kan jo google det. For helvede. Okay. Spørgsmål igen. Det kommer 2 gange. Er du homoseksuel? Spørgsmålstegn smiley. Det hjælper ikke noget at sætte spørgsmålstegn smiley bagefter. Stadig sovende hver gang. Lige sovende, siger jeg dig. Men nej, det er ikke. Så ladies. Wow, okay. Sygt klamt, men ja, I forstår den. Spørgsmål. Tegner du dine bryn op? This is all me. 100% naturligt. Ja. Næste spørgsmål. Blablabla. Er du forelsket? Crush? Nej. Ikke rigtigt. Sådan så jeg tænker, oh my god, jeg må bare være med dig, skat. Og hun tænker, ej, jeg bliver sådan til at være med dig. Og jeg tænker, så lad os. Sådan er det ikke. Det er mere sådan, jeg gider egentlig ikke. Altså man kan lige så godt blive hjemme selv. Se film og spise is. Alene. Endnu en fredag. Går tabt. Sig 3 krav, du har til en pige. PS, du er en virkelig pæn fyr. Kys herfra. Kys herfra også. Tak for det. Alt så rart med en lille kompliment. Spørgsmålet var, nu har jeg glemt det igen. Krav, ja. Krav. 3 krav. Okay. Krav nummer 1. Må meget gerne langt hår. Elsker langt hår. Bare sådan rigtig sådan. Sådan rigtig. Det er ikke et krav, men hun må meget gerne være Beyoncé, Lady Gaga, Angelina Jolie, Katy Perry, eller hende den lækre nede fra Brugsen i dag. Krav nummer 3. Hvis hun har en penis, no go. Næste spørgsmål. Nævn en pige, som er lidt sødere end andre. Sødere, siger du. Kan I høre det? Der er sådan, det lyder som om der er noget der murer. Jeg ved ikke om det er sådan noget der skruer, eller om det er noget der murer, fordi enten så er vores naboer ved at bygge om, eller også er de begyndt at opdrætte køer. Og de kunne finde på begge dele, fordi de er sådan lidt. Men nok om køer. Ja, nævn min pige, som er lidt sødere end de andre.
Mor. Min mor. Jeg ved ikke, om man kan kalde hende en pige, men hun er ret sød. Hun lavede morgenmad til mig i morges. Det var godt. Det var fandme godt. Okay. Næste spørgsmål. Beskriv dit crush. Jeg ved ikke, om man kan kalde det crush. Men jeg kan lide, jeg har et billede af hende faktisk, så jeg finder det nu. Og det er bare sådan en lille, diskret billede, jeg lige har fundet. Okay. Er hun ikke flot? Ja. Næste spørgsmål. Jeg ved ikke, om det man kan kalde det et spørgsmål. Den er måske bare sådan lidt. Den siger: dræb dig selv, din fede nar. Du fortjener ikke at leve. Okay, det kan jeg godt. Så kan jeg lige skære mig selv i halsen her. Bare rolig. Det er bare teaterblod. He. Jeg har masser af liggende. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det, men man kan da spise det. Nej, ikke på blusen, ikke på blusen. Panik. Papir. Keep bleeding love. Nu ved jeg, hvordan piger har det, når de har menses. Ikke på tøjet. Vi holder en kort pause. Så er han tilbage. Lidt rød hals, jeg kan ikke helt få det af. Jeg tror helt sikkert, at jeg får eksem eller et eller andet. Plus lidt blod på blusen. Men vi kender jo alle sammen det der med at lige have lidt blod på blusen efter en hård aften i byen. Nej. Okay. 2 spørgsmål endnu. Hvad har du på i dag? Beskriv det i detaljer. Anonym. Jeg forstår ikke, hvorfor det er anonym, men okay. Jeg har dip dye jakke på. Det er hjemmedejet, hvad man siger. Bluse fra H&M og bukser fra Urban Outfitters. Og det skal jeg have fået af min søster. Jeg ved ikke, hvor den er fra. Godt. Sidste spørgsmål. Hvad vil du helst? Spise din egen familie, eller skære dine ben af? Altså, det kommer lidt an på, hvornår du spørger mig, fordi der er nogle gange, hvor min søster hun har været sygt irriterende, hvor jeg med det samme havde sagt, spiser dem. Eller efter sådan en rigtig lang julefrokost med familien, når man bare har siddet der og spist lorteæggesalat og blevet budt på snaps, og der er jo ikke nogen, der vil have snaps. Det smager jo lort. Kun hvis man er sådan, jeg skal have snaps, jeg skal have en fugl. Men det er man jo ikke til en familiefrokost, vel? Og der kan man godt komme hjem og tænke, hold nu kæft, samtlige af mine familiemedlemmer lort, hvis de kan slagtes. Men de er jo ret søde i virkeligheden. De fleste af dem. Men jeg tror, det kommer an på, jeg ved ikke, om jeg kunne spise dem alle sammen også. Om man sådan må tage dem over portioner. Nej, jeg vil... Fuck dig, det gider jeg ikke svare på. En grimmer kan jeg ikke gøre det. Men det var alt fra Ask Me for den her gang. Så ja,
Vi kan godt lave en til. Jeg skal ikke noget i dag. Bare roligt, det er bare tyggegummi.